Velkommen hos Mental Overskud Psykologpraksis i Lyngby, København og online. Vi tilbyder hjælp til børn, unge, voksne, familier og par. Vi kan hjælpe med både terapi, rådgivning og udredning inden for f.eks. ADHD, ADD, autisme og lignende. Vi går rigtig meget op i, at man skal havne hos den rette psykolog med de rigtige kompetencer og den psykolog, der kan lave lige præcis det bedste forløb skræddersyet til dig. Derfor så har vores psykolog forskellige erfaringer, metoder og kompetencer. Skulle det være sådan, så du føler, at du ikke helt har kemi med den psykolog, du er blevet tildelt, så kan du skifte, og det kan foregå helt gnidningsfrit uden problemer, så du får alt med dig videre til den næste psykolog, uden du skal starte helt forfra med at kontakte igen. Du kan her på siden finde en masse gratis ressourcer, såsom alle mulige forskellige online-tests. Du kan også finde gratis meditationsøvelser, og du kan finde nogle online-kurser, som kan hjælpe dig med at få nogle strategier til at håndtere tilværelsen bedre. Rigtig hjertelig velkommen hertil, og kig dig lidt omkring på siden, og så håber jeg, at du vil kontakte os. Du kan booke tid på hjemmesiden mentaloverskud.dk, men du kan også ringe til os, og du kan også bestille en 10 minutters afklarende samtale, for at vi måske kan hjælpe dig med at finde det allerbedste match med den rette psykolog. Jeg håber, du kontakter os. Hej så længe.